Så ville jeg, hvis de kedede sig, så kunne de ringe og sige det videre til nogen, ikke? Siger der så din bøsserøg. Nu kommer jeg fandme og henter dig, du. Du kommer bare herover, mand, så smadrer jeg dig. Kom så her. Det tør du overhovedet ikke. Du er ikke til en skide, mand. Kom her. Hvor er din hund? Hvor er din kæreste? Hvor er din drugs? Hvor fanden, hvad laver du, mand? Hvad? Representing Østerbro.